og temperaturen var nede på omkring 5 plusgrader. Når man kører på motorcykel, gør vindpres, og det føles meget koldere. Og da jeg kom til Klode Mølle, var jeg fuldstændig følelsesløs i benene af kulde. Jeg opdagede det dog først, da jeg var kørt for langt og skulle vende for at køre tilbage. I forbindelse med vendingen satte jeg foden ned for ikke at vælte, men det var som om der ingen fod var. Det var fuldstændig følelsesløs, og som gummi, der bare gav efter. Heldigvis væltede jeg ikke. Da jeg kom ind til Frede, fik jeg lov til at sidde et par timer ved hans varme radiator i køkkenet med varme og frokost. Han var altid vældig glad for at se mig. Da jeg skulle køre, gav han mig et gammeldags fif om, at jeg kunne lægge aviser mellem mine termobukser og køretragten som isolering. Det hjalp en hel del. Han kunne godt lide mine abstrakte malerier og købte et af dem for en billig penge for at støtte mig. På vores fyraftenstur med lastbilen hjem fra vores arbejdsplads i skoven, husker jeg en gang, hvor vi alle sad på ladet, og Anders Klub var lidt bagefter og kom løbende og smed sin taske op og hoppede derefter selv op. Dårligt nok var han kommet op, før jeg for sjov smed hans taske ud på jorden. Han grinede og måtte så op af igen og hente tasken. Dette gentog sig tre gange, men tredje gang han kom op, og inden jeg nåede at smide tasken ud igen, stak han mig en hård knytnæv direkte på næsen. Det var et slag og en blodtud, jeg kunne mærke i hele kraniet, og det passiviserede mig fuldstændigt. Det er den eneste blodtud, jeg har fået i mit liv, for den jeg fik dengang gav mig stof til en eftertanke. Så tak til Anders. Jeg tror i øvrigt ikke, at det var hans mening at slå sig hårdt, fordi han var en venlig mand. En gang i foråret 1964 var jeg med i en gruppe nægtere, der på en udflugt besøgte et hus på Hunderupvej i Odense, der hed Galleri Exi, som blev passet af en vis Mogens Amdi Petersen. Der var også en ældre fyr, der sad og fortalte historier ved kaminen. Det var Jørgen Laversen Vi fra Hesbjerg Slot, der allerede dengang lignede en ældre mand. Det vil sige, at han var omkring 50. Han opfordrede os til at besøge ham, hvilket vi gjorde senere. Slottet var forfaldet med utæt tag, iskoldt og helt tomt. Bortset fra vi, der sad i en gammel jernseng i kælderen med en paraply over, fordi det regnede ned gennem etagerne ovenover. Han opfordrede os til at sprede budskabet om Hesbjerg Slot, og at folk var velkomne til at komme og hjælpe med at sætte det i stand og opbygge en fredshøjskole. Det er meget sjovt, at jeg har været der så tidligt, endnu inden den fastboende gruppe etablerede sig senere, blandt andet med den årlige tilbagevendende begivenhed Hesbjerg Gøjlertræf. Knap 10 år senere, i sommeren 1963, da jeg var på vej til mit første besøg i Thylejren, besøgte jeg begyndelsen til opbygningen af den rejsende højskole i Tvind ved Ulfborg på min første cykeltur Danmark rundt alene, som er omtalt andet sted. Jeg boede der i omkring 10 dage og sov i Amtes seng, fordi det var den længste, der fandtes. Alle de andre var for korte til mine knap 2 meter. Jeg rejste derfra efter en lille kontrovers med Amdi, og jeg sagde, at der skulle være plads til kærligheden i alt arbejde på skolen. Hans holdning var, at revolutionen kom først, og når vi havde gennemført den, kunne vi se, om der var plads til kærlighed. Jeg nægtede at være med til noget projekt uden kærlighed, og det har jeg holdt fast ved siden. Arbejde skal også være en fornøjelse, og det skal udføres med kærlighed og respekt over for mennesker, dyr og miljø. Hvis det er umuligt, kan det være det samme, og jeg vil ikke medvirke.